45% af de danske unge føler sig uhørt. Det problem har vi taget op, fordi vi synes, det er vigtigt. Vi har spurgt en række unge om, hvad det er, der gør, så de føler sig uhørt. Føler du dig uhørt som ung i samfundet? Jeg føler mig uhørt, når... Der var det her i skolen, hvor jeg meget gerne ville have, og hele klassen, en mikrobølgeovn eller en elkedel, men det fik vi ikke lov til. Så havde vi været med til at bestemme, fordi vi ikke har valgret. Fordi jeg føler ikke, at der bliver talt til de unge politisk set. De ændrer i... Altså når politikerne ændrer i ting, som skolereformen. Det er et meget specielt sprog, som vi ikke forstår. Spørgsmålet er, at det er blevet bestemt, at jeg skal gå i skole til så sent hver dag, som følge af skolereformen. Virker. Såsom ungdomsuddannelser. Det er en beslutning, som er blevet taget, som har indflydelse på mig, men som jeg ikke har indflydelse på. Jeg føler mig uhørt. På vores hjemmeside for ungdomspolitik har vi spurgt de unge fra 13 til 18 år, hvad de vil ændre på. Svaret var meget klart, da 30%, faktisk mere, synes det skulle være skoledemokrati, vi skulle ændre på. Jeg står nu på Det Frie Gymnasium, fordi vi vil vide mere om skoledemokrati. Derfor vil vi interviewe en lærer og en elev fra skolen. Det her, det er Morten, og han arbejder på Det Frie Gymnasium som lærer. Hvorfor arbejder du på Det Frie? Rigtig mange grunde. Den mest oplagte grund, det er, at skolen er demokratisk funderet. Har du arbejdet på andre skoler? Ja. Hvad er så den største forskel? Jeg har arbejdet på sådan nogle åben planskoler, sådan nogle uden klasselokaler. Og det synes jeg var rigtig sjovt. Det var jeg faktisk helt tosset med det. Det synes jeg virkelig. Her der er det meget som, da farmor gik i skole. Halvdelen af tiden kommer man her, og så er man i et normalt schema, og den anden halvdel af tiden er man ikke i et normalt schema. Så den ene halvdel af skoleåret, der er det rigtig meget som lærer, elev, tavleundervisning, og så er der 20 om året, hvor vi laver noget helt andet. Og hvad er det, I kan finde på at lave? Jamen, vi laver projekter og fordybelsesuger, studieture, 24 timers opgaver. Og som en del af det, så sker der det, at de voksne, lærerne, som har ansvar for det hele, hvad angår undervisningen, og eleverne, som så har ansvar for at være elever, de er ligestillet over for alle mulige beslutninger, som vedrører begge par. Okay. Og sådan er det ikke på alle skoler. Nej. Der er det tit skolelederne, viceskoleledere, eller lærerne, eller lærerrådet, eller pædagogisk råd, så videre, der bare sådan bestemmer ting. Ikke? Og det gør man ikke her. Her der samarbejder man stort set om alle løsninger. Fylder skoledemokrati meget på skolen? Det fylder det hele. Synes du så, det fylder for meget? Det er utroligt tidskrævende at få alle mennesker til at være med til at bestemme. Men er det værd? Ja. Det her er Ella Bergman, som går på Det Frie Gymnasium på Dragen i grundskolen. Føler du, at du bliver hørt på din skole? Ja. Altså sådan, for eksempel til skolemøden og sådan noget, ikke? Så individuelt gælder én stemme jo ikke. Men det der med, at vi alle sammen ligesom er med til at stemme, og alle ligesom gør en indsats, så når man er mange om det, så gælder en stemme jo i længden ligesom. Ja. Så jeg synes, man bliver hørt. Bare sådan af lærerne og sådan. Man har et meget andet forhold til sådan et andet lærer-elev-forhold. Det er måske lidt mere. Hvad er det bedste ved at gå på DFG? Som jeg også sagde før, det der med det lidt mere personlige forhold til lærerne og eleverne, og man bliver meget tættere som klasse. Ja. Man får et helt andet forhold, og det er meget mere personligt, sådan skolegang. Og så selvfølgelig det med, at man ligesom bliver hørt, og man har sådan indflydelse på, hvordan skolen skal være, og hvilke regler der skal være, og hvordan der skal se ud. Det er ikke bare et sted, man kommer, fordi man skal. Det er sådan, man kommer, fordi man rent faktisk har lyst. Hvad er den største forskel fra din gamle skole? Forskellen er nok, at vi har mere at sige her. Ja. Og vi underviser på helt
2 forskellige måder. Vores opfordring til jer er, at I vil tage forslaget til jer. Skoledemokrati vil tage tid at praktisere, men det vil også lære de unge om demokrati. Danmark er et af de mest demokratiske lande, så hvorfor skal vores uddannelsesinstitutioner ikke også være det?